CoolSculpting er en ny metode til at fjerne fedtvæv under huden uden operation, bedøvelse, smerter, sygemelding og downtime. CoolSculpting er specielt for dig, som ikke har lyst til en operation og hvad det medfører, og henvender sig til de normalvægtige og slanke, som har en stædig fold eller delle, som ikke vil forsvinde på trods af sund livsstil og motion. Du får en gratis konsultation, hvor du vil blive informeret om, hvorledes behandlingen foregår, og om du er egnet til behandlingen, eller om en anden behandling er at foretrække. Behandlingerne er ambulante og varer en time per område. Du vil ligge i en seng, mens behandlingen foretages. Det vil være muligt at sove, læse en bog eller bare slappe af. Behandlingen starter en proces, som hedder apoptose eller programmeret celledød. Det er samme proces, som kroppen normalt bruger for at fjerne gamle og udslidte celler. Behandlingen fjerner ca. 25% af fedtcellerne i det behandlede område over en periode på 8-12 uger. Cellerne fjernes virkeligt. Dette opnås ellers normalt kun ved kirurgi, som f.eks. fedtsugning. Når behandlingen er overstået og sugekoppen fjernes, vil dellen være rød, stå op og føles iskold. I løbet af få minutter vil dellen dog vende tilbage til det normale igen. Resultatet kan tidligst bedømmes efter 12 uger. Enkelte vil opleve en stikkende fornemmelse, ligesom når man har kolde fingre og kommer ind i varmen. Denne fornemmelse kan vare fra få timer til få dage. Du vil umiddelbart efter behandlingen være i stand til at tage på arbejde, shopping eller fitness. Flere behandlinger kan være påkrævet for at opnå det ønskede mål. Dette vil ofte være skønnet ved forundersøgelsen. Genbehandlingen bør tidligst foregå efter 3 til 6 måneder.